Billede nummer 1. Hvilke regler gælder for bilens sikkerhedsseler og nakkestøtter? 1. Bilen skal normalt være forsynet med sikkerhedsseler på alle siddepladser. 2. Sikkerhedsselerne skal være godkendte. 3. Sikkerhedsselerne skal være uden beskadigelser. 4. Bilen skal være forsynet med nakkestøtter på forsæderne. Billede nummer 2. Hvilke spejle skal bilen være forsynet med? 1. Bilen skal være forsynet med et indvendigt førerspejl. 2. Bilen skal altid være forsynet med et udvendigt førerspejl i både højre og venstre side. 3. Det er kun i visse tilfælde, at der skal være udvendigt førerspejl i højre side. 4. Spejlene skal være rene, hele og korrekt indstillet. Billede nummer 3. Du kører 60 km i timen. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? 1. Færdselstavlen. 2. Vejens forløb. 3. Eventuelt krydsende færdsel. Billede nummer 4. Du kommer kørende og har et ærinde lidt længere fremme på vejen. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 2. Jeg sætter farten lidt ned og fortsætter forsigtigt over den smalle bro. 3. Jeg kører ind til siden og standser. 4. Jeg vender eller bakker og finder en bedre vej. Billede nummer 5. Du holder stille ved vejkanten og vil sætte i gang. Der er ingen kørende i de blinde vinkler. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på den modkørende varevogn. 2. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende færdsel. 3. Jeg sætter i gang med det samme. 4. Jeg venter lidt med at sætte i gang. Billede nummer 6. Du holder stille ved vejkanten og vil sætte i gang. Der er ingen kørende i de blinde vinkler. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende færdsels fartegenskaber. 2. Jeg sætter i gang med det samme. 3. Jeg venter med at sætte i gang, til den bagfra kommende har passeret mig. Billede nummer 7. Du nærmer dig lysreguleringen, der netop er skiftet til rødt, og skal fortsætte lige ud i krydset. Der er ingen kørende bagude. Hvad gør du? 1. Jeg fortsætter min bane frem mod krydset. 2. Jeg standser bag lastbilen. 3. Jeg skifter ud i vognbanen til venstre for mig. 4. Jeg kører frem og standser bag personbilen. Billede nummer 8. Du kører 60 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 2. Jeg er særlig opmærksom på risikoen for stenslag. 3.
Jeg fortsætter med uændret fart 60 km i timen. 4. Jeg sætter farten ned. Billede nummer 9. Du kører ca. 70 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på vejens forløb. 2. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 3. Jeg fortsætter med uændret fart, ca. 70 km i timen. 4. Jeg sætter farten ned og fortsætter med højst 50 km i timen efter færdselstavlen. Billede nummer 10. Du kører med den højst tilladte fart på strækningen. Hvordan vil du køre? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 2. Efter færdselstavlen fortsætter jeg med højst 50 km i timen. 3. Efter færdselstavlen må jeg fortsætte med højst 80 km i timen. Billede nummer 11. Du kører 60 km i timen og skal fortsætte lige ud. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på den enkeltsporede jernbaneoverkørsel. 2. Jeg fortsætter med uændret fart 60 km i timen. 3. Jeg flytter foden til bremsen. 4. Jeg er særlig opmærksom på den flersporede jernbaneoverkørsel. Billede nummer 12. Du er kørt for langt og vil hurtigst muligt vende om. Der er ingen kørende bagud. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. 2. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 3. Jeg sætter farten ned for at vende i det lysregulerede kryds. 4. Jeg fortsætter videre ud af vejen og finder et bedre sted at vende. Billede nummer 13. Du kører 35-40 km i timen og skal fortsætte lige ud i krydset. Hvordan vil du køre? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlerne. 2. Jeg fortsætter med uændret fart 35-40 km i timen. 3. Jeg flytter foden til bremsen. 4. Jeg sætter farten ned til et minimum og er parat til at holde for gående. Billede nummer 14. Du kører 40 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på fodgængerne på fortovet. 2. Jeg fortsætter med uændret fart 40 km i timen. 3. Jeg flytter foden til bremsen. 4. Jeg trækker lidt til venstre på kørebanen. Billede nummer 15. Du kører 60 km i timen, og der er ingen kørende bagude. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlerne. 2. Jeg er særlig opmærksom på kørebanens bredde. 3. Jeg fortsætter med uændret eller næsten uændret fart 60 km i timen. 4. Jeg sætter farten ned og holder tilbage for den modkørende.
Billede nummer 16. Du kører 25-30 km i timen og skal fortsætte lige ud. Der er ingen kørende bagud. Hvordan vil du køre? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 2. Jeg er særlig opmærksom på den modkørende. 3. Jeg bremser og holder tilbage for den modkørende. 4. Jeg sætter farten lidt op og fortsætter lige ud af vejen. Billede nummer 17. Du kører 40 km i timen, ligesom den forankørende. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg fortsætter med uændret eller næsten uændret fart 40 km i timen. 2. Jeg flytter foden til bremsen. 3. Jeg er parat til at standse før fodgængerfeltet. Billede nummer 18. Du kører 40 km i timen, og der er ingen kørende bagud. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg fortsætter med uændret fart 40 km i timen og overhaler rytterne med god sideafstand. 2. Jeg sætter farten op og overhaler rytterne med god sideafstand. 3. Jeg sætter farten ned og bliver foreløbig bag ved rytterne. Billede nummer 19. Du kører 70 km i timen og er indhentet personbilen, der kører langsomt. Der er ingen kørende bagud. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på vejens forløb. 2. Jeg sætter farten lidt op og overhaler den forankørende. 3. Jeg fortsætter med uændret fart 70 km i timen og overhaler den forankørende. 4. Jeg sætter farten ned og bliver bag den forankørende lidt endnu. Billede nummer 20. Du kører i tættere bebygget område og skal fortsætte lige ud af vejen. Hvordan vil du køre? 1. Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. 2. Efter færdselstavlen må jeg højst køre 40 km i timen. 3. Efter færdselstavlen må jeg højst køre 50 km i timen. Billede nummer 21. Du har sat farten ned for at svinge til højre her i krydset. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. 2. Jeg gennemfører højre svinget med det samme. 3. Jeg standser ved stoplinjen. 4. Jeg kører lidt ud i krydset og standser og venter med at svinge, til der er fri bane. Billede nummer 22. Du kører 130 km i timen på en kombineret til- og frakørselsbane og vil gerne ind på motorvejen. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på kørebanestriber. 2. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende færdsel ude på motorvejen. 3. Flettereglen gælder, når jeg skifter fra tilkørselsbanen og ud på motorvejen. 4. Jeg skal køre efter reglen om vognbaneskift, når jeg skifter ud på motorvejen. Billede nummer 23.
Du kører ca. 120 km i timen på en motorvej. Hvad skal du være særlig opmærksom på? 1. Færdselstavlen. 2. Efter tavlen skal jeg køre mindst 90 km i timen. 3. Efter tavlen må jeg højst køre 90 km i timen. 4. Det anbefales at køre 90 km i timen. Billede nummer 24. Du er netop stået ud af personbilen. Hvilke regler for standsning og parkering gælder på stedet? 1. Personbilen må standse her. 2. Personbilen må parkeres her. Billede nummer 25. Du kører uden for tættere bebygget område og har behov for at holde et hvil. Hvad skal du være særlig opmærksom på? 1. Det er forbudt at anvende parkeringspladsen i vejens venstre side. 2. Du skal så vidt muligt bruge parkeringspladsen ved vejens højre side.